Hej, det er Christian. Jonas. Anton. Godt. Hold være kør fra start. Okay. Vi lærer haft en tids matematik her på Truha. Ja. Ja. HX. Og vi vil gerne snakke lidt om førstegradsligninger. Jonas. Ja. Ligning og den første gradsligning, det er jo fx er lige med ax plus b. Der er Anton. Og så prøver vi lige at ændre noget her, sådan så vi sætter, at A er til minus 2. Nej. Og B er minus 2 også. Får vi lige der. Så har vi lige et eksempel på en ligning. Og A, det er en førstegradsligning. Og A, det er punktet, hvor at den skærer y-aksen. Nej, det er det så det ikke. Det er helningstal. B, det er handlingstal, det vil sige, hvor Nej, B, det er jo der, hvor den skærer i y-aksen. Det vil sige, at vi har sat den til minus 2 der. Så det vil sige minus 2 der her. Og A er, Ja, A. hvor den skærer i y. Det var lige det, jeg sagde. Nej, det er B, der er det. B, der er det. A er helningstal. Ja. Så hvis den er minus 2, så hver gang, Ja, men så går tager vi lige lige nu forfra så. så går den 2 Vi er ned. nødt til at sende forfra. Ja. Nej, vi tager ikke for. Videre. Anden gradsligning. Lad mig gøre det. Angrebslinjen, det fortæller Holberg lige alt om. Ja. Hallo. Når vi har angrebsligninger, så får vi, hvis vi laver en her. Jeg har fuck den her gutter. Så får vi sådan en parabel her, som I kan se. Og formen med angrebsligningen, det er sådan der. Fx er lige med ax i anden plus bx plus c. Så jeg kan se, der er sådan i anden. Det er kendetegn for angrebsligningen. Nej. Og det er tak for dag. Jonas tager videre herfra. 3. gradslinjer. C, det er handling. Nå, tredje gradslinje. Nej, vi er lige færdige. Tak for angrebs. Nå, ja. C, nå, A. Det er heldigtal. Fordi prøv at se, hvis man varierer A, Og B, så... B det er det andet Ja. delingstal, og det der det er... B. Nu ved jeg ikke, hvad B er. Nej, B, det er jo skæring. Nej. Nej, det Nej, C, der det er er det. C, der er skæring. Nu kan jeg ikke, hvad B er. Det er det andet delingstal. Er du sikker? Nå, ja, der er jo... Der er jo ligesom 2. Ja. Ja, og C, C, det det er, er hvor skæringspunktet på y-aksen. Bop. Og vi siger tak for i dag. Ja, det gør vi. Mange tak. Tak for det.